Jeg tager en gammel kasse, og så vælger jeg bunden i vejret på den. Og så hænger jeg det op, og så hænger jeg det op med klemmer her, for det brugte min svigerfar, og det brugte min mand, og det kan jeg altså også. Det synes jeg, det er sjovt, og det er enkelt at lige til der. Og så efterhånden, så hober det sig jo op, og så lige pludselig, så er hele vinduet fyldt der med alt muligt forskelligt der. Og der er aldrig plads til andet, det her, det jeg finder frem. Ja. Så har vi jo noget. Ja, vi har sjovt alle vejen. Blandt andet så er der den kasse her. Der kan vi godt til. Der er jo mange sjove ting i den her kasse her. Og først er der de her gamle voksblomster. Over 50 år gammel her. Der har været søde. Og så er der jo noget her, som er helt specielt. Og den er jo cirka 100 år gammel. Og så, det var dengang, man havde Havaneser-cigar der. Og der også et cigarer hjem fra de vestindiske øer, da vi havde dem i sin tid. Så fik man de her store matte cigarer. Det var sådan nogle store tykke nogen der. Min mand har fået selv røget nogle gange, jeg har godt tålt dem. Men den satte man altså på midten af cigaren her, og så når man tændte ild på cigaren her, så gik den der altså op og ned der. Så bevægede den sig. Der er et lille bitte hul i den der, og det gjorde, at røgen, der gik gennem cigaren her, så bevægede den sig sådan der. Det er jo også der fra 30'erne, meget sjovt. Der lavede man selv de her maskotter. Det var meget moderne i 30'erne der. Man lavede de her maskotter med de her lange ben, altså af forskellige stofrester, man havde. Og så klister man sådan et hoved på der. Og så satte man der på ryg udenpå der og sådan noget der. Så det, og det var med det sjove. Det var sådan meget populært i 30'erne at have sådan en maskot siddende på scenen eller i sofaen og sådan noget der. Så er der jo alt de gamle julestads der. De her julebånd fra 20'erne, 30'erne der. Englebasser i lange baner der. Alle størrelser. Og så er der jo de her sjove støvler her. Fra begyndelsen af 30'erne. Og dem brugte man jo til at komme smågaver i der. Til børnene der sådan. Ligesom englænderne brugte det med deres julestrømper, sådan her, men også i Danmark i gamle dage der, stod der til børnene sådan en lille kasse med små gaver i der. Så er der jo de her gamle soldater også fra 30'erne der, papsoldaterne der. Og så er der jo helt taget alle de her gamle nytårs- og fastelavnsting. Og der har vi de her gamle paraplyer her, også fra begyndelsen af 30'erne her. Og gamle tudehorn. Og så kan de ovenikøbet sige noget nu. Meget fest og dejligt. Og så har vi de her gamle skralder her. De er jo også der fra begyndelsen af 30'erne. Meget fest. Og så har der jo helt taget guirlander i alle farver og forskellige der. Nogle gamle og nogle lidt nyere. Så er der masker der, også fra 30'erne der. Det var meget fest i der. Og så er der de her nytårshatte her, som vi jo stadigvæk har et stort udvalg her, helt året. Og så er der ikke at forglemme en sag her, og den er fra 4. maj 45. Der kan det lave alle de her gamle lamper her. Og selvfølgelig skulle det være rødt og hvidt. Alting skulle være rødt og hvidt i den periode der. Og så lukker man den sådan op her. Og så er der noget her, som jo også er en ting, jeg gerne vil mindes nu her. Og det er nattergalfløjten der, og som min mand for jo selv har fundet, da han var 15 år. Der var der jo hernede på bag ved Kastrupvejen, der lå der en fabrik, der lavede kødhakmaskiner. Og så lavede de små reservedele til de kødhakmaskiner. Så forbinder der nogle små runder og blader. Og det gør alle drengene der, de kunne bare tage dem, de ville have. Så kom han hjem med en sæk fuld, der han havde sæk fuld. Så sad han og klemte dem sådan sammen. Så siger han til sin far, hvis der kunne komme sådan 200 igennem det der, så tror jeg, det kunne blive sådan en fløjte. Og det blev det. Og så, da han var 21 år, så fik han patent på det med indret i hele Danmark. Og har det. Det er stadigvæk indret
i hele Danmark med den natgalflotte. Dengang der kunne den sælges for 5 øre. Og nu i dag besætter den altså for 25. Tiderne er på skifte. Det startede med, at jeg så den her annonce i Berlingske Tidende dernede på landet, nede på Lolland, hvor jeg kommer fra. Og der stod der jo der, unge pige søges til hjælp i hus og forretning. Og så skrev jeg der til og fik stillingen og tiltrådte den 1. november 36. Og så var der en søn i huset der, og så var det jo ikke så længe før, så man siger, at vi blev varme på hinanden. Og det endte altså med bryllup den 27. februar 37. Så tog vi på bryllupsrejse til Berlin. Det var før noget meget fint noget dengang, det stod i avisen. Roseres der en ny Heron med frue. Jeg blev videt på Københavns Rådhus. Bryllupsrejse til Berlin. Ja, det var dengang. Og så samtidig var det forretningsrejser, for man var roser, og vi var også i Leipzig. Og det var jo meget interessant der, at opleve det der, som det var før krigen der. Jeg har før set noget ved dernede der, det var meget, meget, meget anderledes. Det var altså det startede med der. Og så kan jeg huske her, altså en af de her ting, som jeg synes, der har været sjovt her, det er jo de her gamle tegnstifter her. Og vi havde sat en pris i vinduet med 8 øre. Og der var en forretning ikke så langt herfra, de havde sat den i vinduet til 10 øre, så skulle vi være lidt billigere. Og så kom folk selvfølgelig 2 øre og 1 øre, det var mange penge dengang alligevel der. Og så stod jeg jo hele tiden og sagde til folk, jeg skal ikke tage 3, jeg skal få 25. Og det røg de på næsten hver gang. Og min mand havde sagt, det må du ikke. Så grinte han jo alligevel. Og samtidig var der nogen, der sagde, jeg vil have min indøre. Så er der jo alle de her hvidevarer her. De er jo så tunge, så det er rundt over det. Så man skal jo have gode kræfter, når man skal sætte sådan nogle frem der. Og der var der en familie, der boede her på Amager. En far og mor og en 3-4 børn der. De lavede udelukkende, altså de her blyvarer til os lige før krigen her. Og de lavede biler i stand, og flyvemaskiner og alt muligt. Og så kom jo altså krigen der i 44. Så kom der jo pludselig 2-3 tyskere hen. Og derovre, der havde jeg på den anden side af disken der, helt fyldt med blyvarer. Der var et helt hylde fyldt med blyvarer der. Og de kom med en stor sengspand, og de kom med en vægt. Og så sagde de god tak, og så gik de bare over der. Og så væltede de den ene kasse efter den anden over de her sengspanden der. Og så lagde de 200 kroner på bordet, og så sagde de filedank. Og så sagde de noget med, at vi kommer snart igen. Så sagde de, man kunne fandme tro, det er løgn. Så sagde gud, hvis de forstår dansk. Nå, men altså, det lange og det hele der, det var det her med, at vi allierede os med ham slikkeren, der boede her ved siden af. Han havde en kælder, der ligger lige her ved her. Så siger jeg, det er altså galt, vi må have de blyvarer væk her. Og så hjalp han også, og i nattens mulm og mørke, trods det, der var spærretid, så læste vi jo den ganske langsomt langs med væggen der, og fik tømt alle blyvarerne væk. 8 dage efter kom de igen. Så har vi jo sat en hel masse andre ting over. Så kom de igen, og de kiggede, og alles sit kaput. Ja, så. Og så sagde han noget andet, som jeg ikke vil sige. Den her, den kan godt være fra 90'erne. Og den virker stadigvæk der. Meget, meget skønt, ikke? Og så er der den her. Det er en fra 20'erne. Den er også sød. Meget, meget sjovt her. Og bliver også brugt på påsketik for øvrigt. Og brugte den også. Var det her en påskekylling, faktisk. Sådan til at pynte med. Man satte små vaser, så med påskeliljer, og så stak man den ned imellem der. Det blev den også brugt. Så er der en af de her, det er altså noget af det første Kina og Japan lister der var. Det er så man overhovedet altså, så kendte herhjemme her. Som den her, og så er den altså også velbevaret. Så er der det, man kalder for tryllevester. Så er der er jo alle mulige mønstre ud af sådan en her. Og det er fra 45.
Der skulle altid være rødt, hvidt og blåt. Den der kan låse op. Går op i slige. Den er fra 20'erne også. Det er ikke søde farver. Meget, meget søde. Jeg skal have 2 nattergale. Ja, du kan have 2 nattergale. Ja, så på det. Ja. Du får 2 nattergaler. Ja, skål også nattergalsæson i den side. Ja, jeg sælger dem også for 50 øre. Det er altid også. Der var ikke nogen brækklatter, vel? Nej. Sikkert gas, der bliver herhjemme her med alt det her, hva'? Ja, det er hvad, jeg kommer altså, de der karameller vil jeg bare sige, der røg jeg på et nytårsaften der. Smager de godt? Ja, det ved jeg ikke. Men altså, de skråbgrinte jo af mig, derfor de siger, du er rigtig godt at få at vide, hvad der er for noget, du står og sætter. Jeg det sad og snakker, og så tog jeg der bare en karamelle, så det har drillet, de var med, sandt, ikke? Ja, så var bare det. Så man ryger selv på det samtidig også, ikke? Ja, det skal man også. Ja, okay. Godt. Ja, og så rigtig god fornøjelse med det. Ja, det her, det er jo altså en meget sjov gammel ting. Og det er en ting, som det er fra 1890'erne. Og det var jo noget, som stod på de fleste børns ønskesedler dengang der. Et svinghjul. Ja. Det var meget, meget festligt. Ja, så har vi jo en hel masse gamle dejlige fløjter der. Jeg kan begynde med noget af det ældste her. Det er dem, der er 100 år gamle her. Sådan en som den der. Ja, det er ikke, hvor meget stemme der er tilbage her, for det er jo en gammel svensk. Jo, der kan godt sige lidt nu. Så er der den her, den er altså meget, meget fin. Den kan godt være fra 90'erne, tror jeg. Den virker jo noget. Den er sød. Og så er der sådan en gammel håndskår ind også her på ovneskiftet. Og der er også sød. Det er også en lille håndskår i fløjter der. Og den er virkelig hæs med hvad? Det bliver vi andre også med tiden. Så er der det. Det er den her. Ja, så er der sådan en sjov en som denne her. Bare for at tage. Der er jo mange ting. Mange forskellige. Denne her, der lige før krigen her, den er blev forbudt, fordi at den minder i den grad er som politiets fløjter. Så når ungerne fandt jo ud af, når politiet gik på gaden, der gik de jo patruljer på gaden om aftenen, for os. De gik også her på Øresundsvej. Og så stod de på det ene, når der så var noget med betjent fløjte der, så stod de på den anden hjørne og fløjte også der. Og det kunne de jo ikke have der. Og så blev det forbudt. Ja, det er jo noget meget sjovt noget, for det er jo sådan noget, der stammer der fra århundredeskiftet der. Det er jo sådan noget, som alle håndværkere, de rendte rundt med i dommeren. Der er altså kun blevet skorstensfærger tilbage der. Og så er der, de sad der og skulle have en lille en, og dengang kostede en lille en ikke så meget som i dag. Der var jo råd til nogle stykker. Så siger den, nej, vi skal lige se, hvad næsten siger. Så var der altså en af dem, der havde en i lommen der. Og så drejer den jo rundt der. Og så der, hvor næsten vidste det tal, som en af dem havde holdt på, han skulle så give en lille en. Skal I se. Er de søde? De er fra 1880. Og så det var jo der på bakken, der i gamle dage, 90'erne der. Så sagde de jo træret og bum der, og så stod de den op og ned der. Og så gik de rundt og solgte den derude der. Så publikum, og så sad de jo her. Ikke? Sådan var det. De er meget søde, ikke? Og sjove. Så er den her disk her, der er i stykker.
Og det stammer jo fra, at der kom en mand her lige... Ja, det har nok været 38 der. Han kom med en kasse øl, og så placerer han den her, og så havde han det store cigar i munden der, og det var så lige dagen før nytårsaften. Og så siger han, har du noget fyrværkeri? Og så kigger min mand jo på ham, så siger han, hvad fanden, siger han så. Kan du se på den der nede der, når du ødelagt det sådan der? Kan du så se på smidt den cigar der? Kan du ikke se, der så store skilte, så bræksrivende forbudt? Altså, min mand så selv stod og røg, og der lå en stor dampende cigar ved siden der. Jeg sagde, det kommer jo ikke, det ved det. Du kan lægge den ved siden af mit, sagde. Og så har vi jo også et spil, så også for den periode der. Og det hedder Gris i hus. Og der var det jo altså med at få den her grisebasse ned i den der, så man kunne få en pebernød. Jo, men sandt omtrent lykkes det. Vi tager en karakter. Ja. Jeg snød. Jeg har en kasse her med rigtig gamle, sjove knapper. Og de har jo også en historie, noget af det i hvert fald. De gamle tryklåse her. Fra 20'erne. Og det skulle efter sigende være Amalie Kirkegaard, hende der i gamle dage optrådte sammen med kongelig kammersanger Wilhelm Herold, som jo var min svigerfars bror. Ja. Han kan ikke synge, min mand her. Han er kun ikke. Jeg heller ikke. Så er der noget her, så det er noget, man kalder for mælkeknapper. Det ligner nærsknapper, men det er det ikke. Det blev lavet af noget, der et slags kernemælk eller et andet, der blev blandet op, og de kunne altså rulles og vrides og stryges. Og dengang havde man sådan de her små vridemaskiner, der blev sat, ja nu er jeg jo fra landet, så havde vi sådan nogle store vaskekar, så blev der sat en lille vridemaskine på, man skruer, og så en stor proppet tøj ind, og en, det var ved håndkraft, og så skulle de jo altså være noget, der kunne holde. Og det kunne de der. Og så er der rigtig gamle lærredsnapper. Kommer her. Sådan noget her. Og så fandt de på at lave de her knapper af Tuborg og Carlsberg, eller hvad det var for noget. Jeg vil ikke stå og reklamere, hvem der har det, hvor det er fra. Men det er altså flaskeknapper af ølflasker. En gang imellem, når jeg går op på min lager, på min lofter der, så tager jeg nogle kasser ned, og så vælger jeg bunden ned ved bunden, og så lægger jeg dem her, og så kan folk selv stå og rode og tage noget, hvad de vil have der. Og de her forskellige ting der. Der er for eksempel sådan en gammel soldatertaske der fra krigen 14-18 der. Patroner og sådan noget der. Så er der et gammelt tørrestativ her. Det gang man har kakkelovn, og ved det sat fast på væggen ved sine kakkelovn, så tørrer man blæer og håndklæder og viskestykker, hvad man nu, og hjælpe til. Der var jo så mange muligheder, det her. Så er der sådan en som denne her. Den er fra 20'erne. Og det var jo sådan ved juletid, så blev der jo taget en nissehistorie på der, og så grantgrene bagpå, for der skulle være hyggeligt ude der også. Så er det. Og så er der sådan en lille gammel sandkasse her, til sand historie der. Og børnene leger med det i sand. Den er 100 år gammel, sådan ikke på det. Meget sød. Og så er der sådan en lille en som den her. Det var også der fra 30'erne der. Mælkejunger. Kørte selv byen med mælken i gamle dage der, til mejerierne. Så børnene skulle også lege det. Der er sådan noget som de her. Så den er jo derfra cirka 1920, så den her. Det er lavet af jern. Og det brugte man jo det der. Så er faktisk lavt og sådan noget der. Men efterhånden, som der blev sådan temmelig mange brødende paller der, så lavede de der træ. Så blev den forbudt. I begyndelsen af 30'erne, så blev den forbudt. Så lavede den der træ. Og nu bliver det jo lavet plastik. Så det er en helt anden sag. Og så er der en lille fyr her, der har set et gømme her. Han har mistet det, han skulle gømme på, det er der ikke noget at sige til. Og så er der sådan en lille fodboldspiller som ham her. Han er meget sjov med det. Det er jo det her med, at den her, der var et bræt, og så var der en bold. Og så skulle han altså sparke til den bold der, men det er altså blevet bortet der. Det er meget sjovt for den her, trods alt.
Hvad med sådan en lille clown? Jo. Det er da søde. Det lyder meget godt. Ikke? Er de ikke kære? Nej. Er de søde? Jo. Selvfølgelig er det det. Jeg kan ikke ret meget, hva'? Jo, det kan. 35 kroner må du få den der. Den er for 35. Det har du ikke råd til, det. Nej. Nej, det går da ikke. Du må gerne kigge på den. Og ved du hvad? Så kan du tænke over det til næste uge. Ja. Og så kan du komme ind og finde ud af det. Ja. Ikke? Skal vi sige det? Skal vi sige det? Ja. At du tænker lidt over det, ikke? Nå, Ja, du tænker lidt over det. Du tænker lidt over det. Det må du gerne. Nå, det må jo ikke ryge her. Jo, du må godt. Du må godt ryge. Her må man gøre næsten omtrent. Jo, bare du bliver stående på stengulvet. Det er derfor, vi har bevaret det gamle stengulv. Det er nemlig fordi, at kunderne må stå og ryge derude. Ikke? Jeg vil. Ja, det må de. Den er sød. Hav, og du må ikke ødelægge den. Man må ikke være... Så nogle gamle ting, dem skal man være gode ved. Ja. Ved du hvad? Jeg tror, du tænker over det til næste uge. Der. Ja. Ikke? Skal vi sige det? Har du noget... Nej, det er det, der må... Ved du hvad? hvad? Den kasse har jeg nemlig ikke kigget i endnu. Og du ved jo godt, jeg er meget nysgerrig. Jeg skal selv kigge i kasserne. Jeg skal selv kigge i kasserne, før andre mennesker... Nej, du må ikke rare. Før andre mennesker... Jeg vil have lov til at kigge først. Jeg vil. Og det er jo det, der er charmen ved det hele, det her. Ja, det er charme ved og jeg får lov til at kigge. Og få lov at kigge ned i kassen der. Ja. Men ved du hvad? Vi ses igen, ikke? Ja, hej. Tak skal du have. Ja. Ja, så må du... Nej, hvad er du med hende der? Hvad med hende der? Ja, det ved jeg ikke rigtigt. Det er jo sådan en dame, når man sådan skal bukke sammen, og så kommer folk så ud igen, og det er forskelligt. Helst skal man sådan, så du ved, sådan gør sådan der, man bukker hende sammen, og så tager man hende op og ned og sådan noget der. Og du kan se Ravneren der. Og så kommer hun til at stå i mange mærkelige, sjove, forskellige stykker. Hvordan og ved du hvad, den må du få for en krone, for nu skal du købe noget, når du kommer herind. Det er bare derfor. Ikke? Skal vi sige det? Vil du have en og så har vi ikke tid til mere i dag. Værsgo med den. Og du tænker over det der. Ved du hvad, der skal du kigge på. Ja, hvad er der hende der på den anden? Jamen, det skal du selv finde ud af, når du kommer hjem. Det er jo det, der er det sjove ved det. Det er et puslespil. Du ved godt, damer, de kan så godt lide at blive puslet med. Hvad siger du? Ja. Han hørte det godt. Han bare lader som ingenting. Og så er der for eksempel nu her ham Ole frihedskæmper, ikke? Det er fra 1945. Jeg ved ikke, hvorfor han hed Ole, men det gjorde han altså. Det var lige slik. Der er der noget der. Nu mangler bare en arm. Det er en af de rigtig gamle stendukker der fra 30'erne. Der har en af mine kunder her, som faktisk har bestilt sådan en der. Så se, der var lige noget. Ja. Det var faktisk lige til at gøre. Der var lige faktisk. Det ser spændende. Det er meget spændende. Nej, der er en af de her. Hvis nu man kunne læse, hvad der stod på avisen, så stod der nok cirka 1900. Men det kan man nok ikke. Det er noget til en spytbakke. Så er der gammel musik. Så er der en lille elefant. Og så er der en rigtig gammel nålepude. Det er jo en rigtig gammel håndlavet nålepude, der fra 30'erne der. Til lipsnutter. Der er noget sjovt nu her. Det er en rigtig gammel sag. Og det tror jeg ikke, der er ret mange mennesker, der ved, hvad det er. Det var en lommevarmer, og den er sådan cirka for århundredeskiftet. Og der havde man noget vat med noget sprit, som man satte derned og tændte ild til. Og så lukker man den. Så havde mændene det i deres lommer. Goddag, Birke. Goddag. Ja, vi er ved at finde ud af det her med. Men det er det her med, altså de her kasser, man vender bunden i vejret. Altså samtidig så er der noget sjovt og noget godt, og samtidig er der ikke noget. Og det ved du lige så godt som jeg. Du har været med til at vende bunden i vejret på mange kasser. Jeg har vendt på mange kasser efterhånden. Det har det. Ja, hvor længe er nu virkelig? Det er over 20 år. Ja, vi har da faktisk... Nej, jeg er da kommet her i over 20. Ja, det er 20 år. Ja, jeg er kommet her i 20 år. Hvad siger du, hvad jeg har fundet til dig? Ja, det er fint. Ja, den er ikke sød. Jo, den er sød. Og jeg sagde lige her, fra krigens tid. at da jeg fandt den her til mig selv,
Det er nok noget for Birgit, den her. Men altså, den der... Hvad Ja, jeg kan godt se det, men Nej, jeg armen tænker, mangler jo der. Men det finder vi jo ud af. Jeg finder nok en arm. det kan også være, du har noget øje, der ser okay. Jeg så, du havde en meget god, et par gode duksko. Ja, nemlig. De er da også søde. Nu må du også gerne få lov til at købe. Hørte du, hvad jeg siger? Ja. Få lov til at købe. Jeg sagde også Og tak. der er samtidig nogle Jeg kunder. sagde også tak. Ja, det er fint. Nej, ved du hvad? Altså, samtidig har der været nogen, der har været mere spændende end den her, men altså, det er, som man siger, altså lotteri. Og ved du hvad? Altså, når en skønne dag, ved du hvad, der skal du høre, hvad jeg siger. En skønne dag, når jeg ved, hvad der er i den sidste kasse, så tror jeg ærligt talt ikke, jeg vil have med dig at gøre mere.